Som kontrast til dagen i går, har dagen i dag virkelig bare vist alle de værste ting, vi bor på landet. Min bror er taget afsted til Svendborg. Jeg er helt alene her. Julie er smuttet. Simon han er smuttet. Hele køkkenet er fucking smadret. Og jeg ved ikke, om min bror han forventede, at jeg lavede en eller anden timelapse, eller det er mig, der ryddede køkkenet op. Det kommer ikke til at ske. Gør det ikke. Jeg er fanget herude. Jeg har ikke nogen bil. Den har Jon taget selvfølgelig. Så det har bare været en dag, hvor den bare har vist alle de dårlige sider af det at være på landet. Man er trapped. Vejret kan være pisse dårligt, som man ikke rigtig har lyst til at være udenfor. Solen har ikke tittet så meget frem i dag, som den gjorde i går. Og så har jeg også bare skulle sidde for at arbejde, mens de andre har været i svømmehallen. Til gengæld har vi noget af det lækre nachos tilbage. Det er ikke dårligt. Men når man så er fanget på en dag som i dag her, så gælder man at være kreativ. Finde på et eller andet fedt, man kan lave herude. Jeg ved ikke, hvad det skal være endnu, men altså, jeg skal nok finde på et eller andet. Mega nice. Så når Johan kommer hjem senere, de spiser forresten ude, så der er heller ikke nogen burger til aftensmad. Hvis man lige ved, hvad man skal bruge dagen på, så tag en øl med i bad. Der er faktisk den mest geniale ølholder herude på det bad her. Bub it up. Forhåbentlig skulle den øl der hjælpe lidt på for satan. Okay, hvad fanden i helvede? Gammel jord? Ny jord. Okay, så at vi har et lille skadedysproblem herude. En bitte muldvarp, der fucker min græsplæne op. Kræfter man kan. Velkommen til How To med Asger. Nu er der sikkert nogen af jer, der tænker, fuck Asger, du er en virkelig dyreplager her, du skal ud og slå dyr ihjel og sådan noget sindssygt, du er syg i hovedet. Men prøv at høre her, hvis jeg ikke smadrer den her muldvarp her, så går der noget tid, og så får den babyer, og de babyer, de får flere babyer, og så lige pludselig, så har vi kraft med Tour de France til at lægge ud i baghaven. Det gider vi ikke have, så nu skal den fandme nakkes til lort. Tip nummer 1 til at nakke en fucking muldvarp. Lav en fucking fælde. Det her skal du bruge. Muldvarpetrap. En lille bitch spade eller skov, eller hvad fanden I har ellers til at grave med. Og en spand. Starter med at grave ud her. Vi skal have fælden herned. Så skal vi lave den fælde her. Det gælder om at passe på sin egen naller også. Man vil helst ikke have, at det er en selv, der mister nallerne. Ja, den er godt rusten. Okay, der er så slet ikke plads til den. Og så på med spanden henover her. Så er der mørkt, så går den lige lortet. Jeg tror, når jeg tænker over det, så helt taktisk havde det været smartere at placere fælden i den her i stedet for. Fordi den har en tunnel, der ligger her, og den her havde ikke, det var ikke rigtig en tunnel. Vi kan håbe på, at den har tænkt sig at grave videre, da der lige var blevet gravet lidt der. Så nu må vi se, hvad der sker, om den kravler ind i vores rustne røvfælde der. Trick nummer 2 til at slå en fucking muldvarp ihjel, er at fucking smadre den ved en spade. Det man gør, det er, at man venter, og man venter. Og så lige pludselig, når man ser, at jorden den bevæger sig og bliver skubbet lidt, så graver man et hurtigt hul, og så fucking hakker man den midt over med en spade. Jeg har set det ske en gang, men det er stadig fucking fedt. Jeg håber, jeg kunne bruge min lille how-to til noget, fordi at, jeg håber fandme, at det virker. Så må vi se, om der kommer bid i morgen eller egentlig senere. Jeg glemte helt at forklare, hvordan fælden virker, tror jeg. Altså, jeg skal forestille, at vi smider den her form for trap op her. Der sidder en kæmpe fjeder, og når man så spænder den op her, så er der sådan en lille plade, der stikker ned igennem. Og når den sidder lille muldvarp, så kommer kravlende igennem sin tunnel, og de vil virkelig gerne fremad. En vej for dem, og det var fremad, så de moser sig igennem den her sådan metalplade, der sidder inde i midten her. Og når den bliver skubbet væk, så rører der sådan en lille pind ud, hvilket resulterer i, at metalsiderne hugger ned omkring muldvarpen og brækker rygsøjlen på den, og så er den død. Hej Julie. Ja, ja. Et billede af dig. Fedt. Havde I regnet med at rydde op da? Ja. Vi er væk en hel dag, og du har egentlig kun... Har du set det køkken der, mand? Du har egentlig kun flyttet dig fra sofaen og herover. Jeg har arbejdet i sofaen. Jeg har også været ude for at grave en muldvarpefælde. Hvorfor griner du? Det er rigtigt. Ja. Må jeg overhovedet pakke den op? Ja, det tror jeg godt. Jeg ligner en voldtægtsforbryder. Ja, du har en virkelig lummert smil. Det er ikke godt.
Jeg sagde til dem, at jeg ikke vil smile. Du ligner en, der har fået øje for en eller anden lækker. 12-årig. Ja. Jeg har spist alle nachos, Jon. Stop fucking lying. Og Julies nachos. Asger. Har du spist slik? Måske ikke. Jeg fucking vidste det var. Asger, du lader en lægge, der var 3 tilbage. Asger. Man spiser ikke de her. Man spiser ikke dem Jeg tror, du sagde, at dem jeg skulle spise. Nej. Asger, du er et røvhul nogle gange, altså. Jeg bliver også i tvivl. Halvvejs begyndte jeg at spise af det hele. Er du kun den her? Skynd dig. Der er ikke nogen i den her. Hvorfor er der en tom kasse? Bare med det der. Fjern det der kamera fra mit ansigt. Så vi endelig taget sammen til at skulle op og plukke nogle fucking jordbær. Shit. Vi kan se det, men der er kraft med røget ny jord op der, mand. Den lille lort kraft med gravet det sted, så jeg skulle smide fælden. Så havde vi allerede nakket den på en dag, hvis det havde været, mand. Fuck. Nu skal jeg kigge til kaninerne. Og hønsen, Asger. Og hønsene. Den tager du, Jon. Yep. Kom du med, Julie? Hold med os. Julie gik i gang med at plukke mælkebøtter med det hele. Skal vi se Mad Max eller hvad, Jon? Skal nok skaffe. Nice. Vi ses, Julie. Jeg tror, jeg er overeksponeret lige nu, eller hvad sker der? Oh,